Hej, Christian fra Made to Fit. I dag viser jeg et lille trick til at få bukser på bøjle. Det er en lille ting, men ikke desto mindre super nødvendigt for at kunne have bukserne til at hænge pænt på bøjlen, så du ikke risikerer, at de får en ekstra presfold. Jeg starter heroppe i toppen, har alting åben og får samlet sammen ved de to øverste bæltestropper. Og det er altså forsiden, der er vigtig. Vender buksen på hovedet. Sørg for, at de er lige over for hinanden. Og det er presfolden på forsiden, der er vigtig. Det er den, vi arbejder med, og det er den, vi sikrer, at der ikke kommer en ekstra presfold. Så tager en 30-40 cm op, holder presfolden sammen der, laver en 2-1 bevægelse, hvor jeg med højre hånd kaster buksen op i luften, samtidig med at jeg bevæger hånden ind under. Det ser sådan her ud. Der. Når vi er nået dertil, så er det faktisk rimelig nemt. Bukserne ned, over, sådan der. Og så når vi er ved at være på plads, så sætter jeg lige et par fingre på over i venstre side. Så har jeg et par fingre på her, som gør, at jeg kan stramme der. Samtidig med at jeg holder, så strammer jeg, sætter en tommelfinger på. Der, strammer der, og så er der ikke nogen folder hele vejen over. Og vi har kun den ene presfold, og den er skarp. God fornøjelse!